Kære Maria, min smukke brud. Det har ikke taget mig lang tid at skrive talen, fordi der er egentlig så meget, jeg egentlig gerne vil sige. Så mange søde ting, jeg gerne vil sige om dig. Da vi mødtes for snart 12 år siden, blev jeg hurtigt lokket af en meget smuk, selvstændig, ihærdig og kærlig pige. Jeg var slet ikke i tvivl om, at det skulle være os. At du så lige hen ad vejen skulle finde ud af, hvilken vej du skulle. Det var fint. Jeg var ikke i tvivl. Jeg føler faktisk, at jeg kan tage en lille bitte smule af æren for, at vi sidder her i dag. Ja, for jeg var med på Bedre Kusine bytur sammen med dig, Louise, den famøse aften tilbage i 2011. Og jeg opgav faktisk mit lift hjem, fordi der skulle være plads til dig i bilen, Maria. Jeg ved ikke, om du lige husker. Selv tak. Det er dejligt at se, at I stadigvæk er glade for hinanden. Og husk det, man skal aldrig gå i seng og være sur på hinanden. Altid et kys til godnat, selvom det ikke altid er velment. Så er det det, der skal til. Det hjælper. For 8 år siden, hernede i Spanien, der opdagede vi, at Nora var på vej. Flere synes nok, at tingene de gik lidt stærkt, men hvor er jeg glad og taknemmelig for disse beslutninger, vi tog. Og jeg vil sige tak for dig og fortælle, at du skal fortsætte med at være dig. Lige præcis dig, der er så godhjertet, jordnær, sjov, impulsiv. Du sætter stor pris og gør dagligt en kæmpe indsats for, at alle omkring dig har det godt, og alle dine piger trives. Jeg vil glæde mig til at blive gammel og grå. Du er jo 20-startet lidt. Og fortsætte med at skabe nye eventyr for vores lille familie. Selvom det til tider er hårdt at være ene mand i tøseflokken, så gør det ingenting. Jeg ved præcis, hvor pigerne har deres styrke fra. De spejler sig i deres mor, som viser dem, hvordan man både er ærlig, kærlig, flittig og igen stædig. Så skal man nok komme langt. En dansk forfatter skrev om, hvordan man i forelskelse er overladt til den anden. Hvordan man kan tage sit hjerte ud af sit eget bryst og lægge det i den elskedes hænder. Så tag mit hjerte i dine hænder. Men tag det varsomt og tag det bildt. Det slår så roligt, det slår så dæmpet. For det har elsket, og det har lidt. Nu er det stille. Nu er det dit. Et ægteskab kan vel være ligesom en form for vejrmelding. Der er sol, der er regn, der er storm. Det kan også være et røvkedeligt vejr. Men en ting, I må love mig, I aldrig gør, det er, at det bliver pissekoldt.